Nå har vi lykkes med at få henne hit, og det er vi kjempeglade for. Lektor Lotte Dalsø fra Aarhus Universitet. Hjertelig velkommen, og scenen er din. Tak. Tusind tak for denne invitation til dette spændende åbne møde. Jeg synes, det lyder som en fantastisk god idé at have en meget interaktiv dage, frem for at der står alt for mange af min slags og bare taler, så det bliver et one-man-show. Det her, hvor I deler med hinanden og interagerer, det tror jeg på bliver rigtig godt. Og jeg synes, det er et ualmindeligt smukt rum, vi er i. Helt fantastisk. Jeg skal bare sige lidt om min baggrund, så I forstår, hvad jeg kommer fra. Og min baggrund er, at jeg er cand.psych i socialpsykologi. Så det er derfor, at jeg hele tiden vil tale om mennesker. For mennesker er det allervigtigste i en innovationsproces. Så kan de komme med teknologi og alt det andet. Mennesker er det vigtigste. Jeg har lavet en Ph.D. i innovationsprocesser, og det var der, hvor jeg kom frem til innovationsdiamanten. Det er den, som I svagt kan se her. Den hedder Innovation in the Making. En bog på engelsk, som stort set er min Ph.D. Den udkom i 2001, og sidenhen har jeg så også forsket i kunstneriske processer, hvordan kunstneriske og æstetiske processer kan berige organisationer i forhold til både forandring, innovation og kompetenceudvikling. Og så er jeg leder af en masteruddannelse, som er en international masteruddannelse. Den foregår på engelsk. Et samarbejde mellem Aarhus Universitet og Copenhagen Business School, som hedder Leadership and Innovation in Complex Systems. Og på den masteruddannelse, der bruger vi også kunstneriske metoder til at lære igennem. Og endelig så har jeg udgivet den her bog, Innovationspædagogik, som handler om, hvordan man kan fremelske innovationskompetence. Og det er også noget af det, jeg vil tale om i dag. Men i dag vil jeg også tale om det på et lidt højere niveau. Vi vil tale også samfund. Fordi det er jo det, der er titlen på mit oplæg, Innovation i et samfunds- og helseperspektiv. Så hvad er det så, vi skal snakke om? Jamen, jeg er jo nødt til at sige, hvad er innovationskompetence, og lige kort, hvad er innovation? Og så vil jeg også tale om nogle af de betingelser, som der er i vores samfund. Og der vil jeg tale lidt om superkompleksitet. Og jeg vil også tale lidt om nye former for økonomi, som spændende. Så vil jeg tale lidt om social innovation, som jeg jo mener er meget vigtigt i denne her sammenhæng. Og så vil jeg tale om, og det vil jeg tale om hele vejen igennem, relationernes centrale betydning for alt det, vi gør i et velfærdssamfund. Og endelig vil jeg kort til sidst vise jer en innovationspædagogisk teoriramme, hvor jeg vil fokusere på, hvordan vi skaber læringsrum. Så det er det, jeg håber på, at vi når igennem her på de her 45 minutter. Men hvad er innovationskompetence, og hvorfor er innovationskompetence vigtigt? Jeg starter min bog med at sige, at innovationskompetence er fremtidens kernekompetence. Fordi de, der kan skabe innovation, kan skabe en bedre verden. Og det er jo det, hvis man har innovationskompetence, så kan man altid klare sig, for man kan altid klare sig med de ting, der er. Jeg definerer det nemlig som evnen til at skabe innovation ved at navigere effektivt sammen med andre i komplekse sammenhænge. Og hvis vi lige tager og siger, hvad består det af, så består det først og fremmest, at der er evnen til at skabe innovation. Det er én ting. Men så kommer der et par andre, som er ret besværlige, og det er næsten altid der, hvor det går galt. Navigere effektivt sammen med andre. Ikke? Det er det der sammen med andre, der kan være svært. Og det er meget ofte det, der ødelægger innovation og innovationsprojekter og meget andet. Og så kommer drillepinden, det her med, at bedst som man tror, man har den, så ændrer verden sig, og så har man den ikke alligevel. Så det er de komplekse sammenhænge. Så det er den måde, jeg definerer innovationskompetence. Men så har jeg jo så skrevet den her bog, og der var det jo, at jeg synes, jeg kom lidt dybere ind i, hvad det er.
hvis I ser denne her, som er min egen, jeg kalder det en doodle. Det er sådan en tegning, man sidder og tegner mange små tegninger med sort tusch. Og så på et eller andet tidspunkt, så kommer der en tegning, man tænker, denne her, den kan jeg nu godt lide. Og så tænkte jeg, jamen det ligner jo innovationskompetence. Det ligner jo, når det virker, det ligner jo det flow, den dans, den fantastiske fornemmelse, man har, når det lykkes. Så derfor så tænkte jeg, at den skal være på forsiden af min bog, og det trumfede jeg igennem. De synes jo måske ikke, at det var sådan, de plejede, men jeg sagde, at den skal på. Så. Og så var det jo så, at jeg kunne se, at innovationskompetence, der er et fundament. Det er et vidensfundament, det er noget med at vide noget om innovation. Vide lidt om på det område, man arbejder med, for innovation har jo vokset helt vildt. Altså der er jo simpelthen så mange definitioner og områder og begreber inden for innovation, og det lader vi ligge. Vi tager den sociale innovation primært. Men man er jo nødt til at vide på sit eget område, hvad er innovation på mit område. Og man er også nødt til at vide lidt om, hvordan begrebet opstod. Og det opstod jo inden for økonomien. Men det jeg så fandt ud af, da jeg skrev mig igennem bogen, det var, at det jeg ikke havde kunne se, da jeg begyndte, det I ved, når man skriver, så reflekterer man også, så kunne jeg se, at der findes nogle metakompetencer. Og de her kompetencer er ikke noget, man kan læse sig til. Det er kun noget, man kan lære ved at gøre innovation. Og det er jo det, jeg altid siger, når jeg er ude hos lærere og undervisere. I skal simpelthen have de studerende til at gøre det, ellers lære det, ellers får de ikke de her kompetencer. Og det, der skete, var jo, at i virkeligheden er de her to flettet sammen. Men man kan jo analytisk, adskille dem. Og det var det, jeg gjorde, hvor jeg sagde, at den socio-innovative kompetence, det er jo denne her sammen med andre. Det er jo den, hvor man igennem praksis og øvelse forstår at lede, facilitere, gøre det nemt, vide, hvad man skal gøre, når man skal have andre til at bidrage til en innovationsproces. Og det tager jo et stykke tid, og man begår sikkert nogle fejl osv. Men det er det her sammen med andre, det socio-innovative. Og så er der det intrainnovative, som jo så sker, og jeg har set mine egne studerende, har jo set, det sker samtidig. Samtidig sker der en bevidstgørelse, hvor man vender bevidstheden indad på sig selv og opdager ens egne talenter og ressourcer. Og i og med, at man opdager det, så kan man også se de andres. Så bliver man også bedre til at invitere andres ind. For en person kan aldrig være nok i innovation. Man er nødt til at have de her forskellige indspark fra andre. Og kunsten er jo, hvordan man får folk til at bidrage og have lyst til at bidrage. Så altså innovationskompetence, det består af de her ting, og så er der selvfølgelig nogle andre ting, men det synes jeg er det primære. Ja. Så vil jeg jo da lige definere innovation, og det gør jeg kun med det her korte citat. Og der har jeg taget innovationsbegrebets ophavsmand, Joseph Schumpeter. Han siger, at innovation defineres som nytænkning, der skaber økonomisk værdi. Og så må jeg jo sige, jeg sætter parentes om økonomisk, ikke? Fordi det er jo ikke kun økonomisk værdi, vi taler om. Specielt ikke i dag. Så mange år senere, der er der masser af andre former for værdier, som vi må tænke på, såsom viden og information, relationer og netværk. Vi skal have hele miljøet med. Jeg synes, vi skal have noget etik med. Hvad er værd at innovere på, for eksempel. Så der er rigtig mange ting i dag, der skaber værdi. Så vi kan ikke bare sige, at det er økonomisk værdi, selvom det jo desværre stadigvæk i det meste af samfundet stadigvæk er økonomien, der ligesom er toppen. Ikke? Det må vi lave om på simpelthen. Men så det er altså det, som de siger. Og så har jeg lige 2 innovationsmodeller, jeg vil vise jer. Den første, det er den, som de fleste har. Det er det, der hedder en stage-gate-model. Og tror I, innovation foregår på den måde? Nej. Men det er sådan en, jeg tror, at det er rart for en topleder at tro på, at det er sådan, det foregår. Ikke? Vi kan sætte det ind i kasser.
Det kan man overhovedet ikke. Nu skal I se, hvordan den rigtig ser ud. Og det er oven i købet bare lidt. Denne her model, det er en model af en, der hedder Van de Ven, som er en af dem, der har lavet det største innovationsstudie og det mest longitudinelle, altså over 20 år, har de studeret rigtig mange virksomheder. Og der har de fundet frem til, at alt det her, det foregår samtidig. Og nu er det, jeg prøver at komme ind på kompleksiteten. Jeg vil ikke sige så meget om den her model. Det var mest fordi I ligesom skulle se, at det er altså ikke så simpelt. Fordi der er mange faktorer, der spiller ind. For det første er der hele det der sker før innovationen begynder. Det er det her nede. Og så er der selve innovationen, hvor man kan sige, at der er nogle tilbageslag. Og det der med, at kompleksiteten, der ændrer kriterierne undervejs. Så er der alt det udefra kommende investorer og alle de netværk, man har, og infrastruktur. Og så er der selve organisationen med de personer, der deltager i projektet. Og så er der det aller sværeste, afslutningen. For hvordan får man folk til at bruge det, man har innoveret? Og det er en af de ting, hvor folk går galt hele tiden. Og så er det, de siger, der er modstand mod innovationen, ikke? Og det er der, fordi man har glemt at lave de her nedslag undervejs, og sørge for at få folk med, så de er parate til at modtage den her innovation. Det er alt, hvad jeg vil sige om den model. Nu vil jeg tale lidt om kompleksitet. Det var ligesom det første trin for at vise jer, at innovation er kompleks. Da jeg skrev min bog, så fandt jeg en forsker, en professor, der hedder Barnett. Og han siger, the challenges of supercomplexity could never be resolved. Så det er jo lidt ærgerligt, kan man sige, ikke? Og hvorfor er det? Jo, det er fordi, at det drejer sig om udfordringer, som opstår ud fra nogle åbne spørgsmål. Der er ikke én løsning, men hvad er et samfund? Hvad er helse? Det kunne være de relevante spørgsmål her. Hvis vi begynder at diskutere det, så ved vi godt, at der er mange svar. Og det, som han siger, det er, at ikke nok med, at der er mange svar, men der er så mange uforenlige fortolkningsforskelle, at man aldrig kan sige, jamen det var det her, der er det rigtige svar. Fordi der er mange rigtige svar. Og han siger, at når man har et superkomplekst samfund, så det eneste, man kan gøre, det er at forberede de unge mennesker, måske os alle sammen på, at vi må have mod, og vi må simpelthen have det, tro på os selv og tro på hinanden, fordi det er den styrke, der skal til for, at man skaber det nye. Fordi man skaber det lidt i lidt uvidenhed, fordi tingene ændrer sig hele tiden. Så det kan man jo sige, det er jo en af de udfordringer, vi har. Så vil jeg også tage en anden model, som også er spændende, og det er en fra oplevelsesøkonomien, som I jo sikkert også har haft noget med at gøre her i Norge. Men der synes jeg, der var en meget interessant figur, denne her, og det er noget med, hvordan produkter har udviklet sig. Og vi kan jo hurtigt springe over de nederste trin med produkter og komme op til, at man i stedet for at sælge produkter, snarere leverer services. Det har vi jo gjort længe. Men så er der jo det næste, det var jo det her med, at vi så iscenesætter oplevelser. Og vi skal huske, at de her kan kombineres, så man kan både have et produkt, en service og en oplevelse med det. Som for eksempel mange har det med Apple-produkter, ikke? Altså, det er jo, der er jo noget design og noget oplevelse og noget identitet, når man har en iPhone, og måske den allernyeste osv. Det har der i hvert fald været. Jeg ved ikke, om det bliver ved, men der er altid nogle ting, hvor man har den der oplevelse med, som er vigtig. Men det er den øverste, der i virkeligheden er den mest interessante, og det er jo den, som vi kun lige begynder at se. Guide transformations. Altså, der bliver produktet fra at blive mere og mere luftigt og usynligt, så bliver produktet mig. Det er mig, jeg vil transformeres. Det er det, jeg gerne vil. Og det er det, som folk vil, når de for eksempel bliver coachet. Ikke? Mange ledere i dag bliver coachet, fordi de gerne vil transformeres. Man kan også blive transformeret gennem alle de her helseting og alt det andet. Der er mange måder at transformere folk på. Men jeg synes, den vigtigste, den ligger jo i, at man som menneske kan nogle gange være heldig, måske som underviser, men også som menneske,
kan være heldig at give et andet menneske en impuls, en inspiration, der faktisk transformerer dem. Så vi behøver ikke tage det op på sådan et højt plan. Vi kan godt sige, det kan vi alle sammen. Og det er jo ikke noget, man sådan bare kan gøre, men hvis man øver sig lidt, så kan man jo være heldig, at det sker en gang imellem. Og det synes jeg er rigtig interessant, at man har hele den der mulighed også for transformation. Så vil jeg sige lidt om nye former for økonomi. Og det synes jeg jo er rigtig interessant, fordi vi taler om, når Schumpeter siger, at innovation er økonomisk værdi, så synes jeg, så må vi jo ligesom se, okay, hvad sker der så på det område? Og et af de områder, som I måske alle sammen, mange af jer kender til, det er jo det her, der er vokset. På 6 år er Airbnb vokset mere end, der er mere Airbnb-udlejninger, end der er hotelværelseudlejninger i hele verden. Det er jo helt utroligt. Det er jo virkelig innovation. Hvor mange af jer har prøvet Airbnb? Ja, sådan nogle af jer i hvert fald. Jeg har heller ikke selv prøvet det, men man begynder jo sådan at tænke, det kunne man måske godt, ikke? Altså, og det sjove er, at hvad er Airbnb egentlig baseret på? Det er faktisk baseret på tillid. Det er faktisk baseret på relationer, så der har vi det igen. Det er nogle af de ting, der sker med de her nye former for økonomi. Jeg ved ikke, om det er noget, der kun er i Danmark, men vi har noget, der hedder GoMore. I har sikkert andre tilsvarende, hvor man deler, hvor man man går ind og deler og siger, hvor skal du? Jamen, jeg skal køre fra Oslo til et eller andet sted. Okay, men jeg vil gerne køre med. Så deler vi, så betaler jeg noget til dig, osv. Sådan så, at vi ikke sidder en person i de her biler. Det er der jo mange, der har sagt, klimamæssigt ikke er særlig godt, men også økonomisk er det fint. Og det sidste, de gør i Danmark, det er, at man også kan udleje sin egen bil. Og så begynder skattefolk jo at røre lidt på sig, men det må de jo finde ud af, altså. Ja. Så er der også spændende eksperimenter med lokale penge. Har I hørt om det? Er der noget? Jeg ved ikke. Ja, der er nogen, der har hørt om det. Ja, altså jeg læste jo, at for eksempel i Brixton, en del af London, der har de The Brixton, pund? Ja, Brixton-pundet. Og de er så heldige, at David Bowie er født i Brixton, så I kan nok regne ud, altså, hvad de har på pundet, ikke? Et billede af David Bowie, og de kan jo blive mange penge værd. Men det er altså lokale økonomier, der støtter de lokale steder. Fordi at mange i Danmark er udkant, og det må jo i hvert fald også være i Norge. De små byer har svært ved at overleve, og folk forlader dem for at tage ind til de store byer. Og der er sådan noget som lokale penge, har de altså opdaget, kan hjælpe til at støtte lokalsamfundene, sådan så man køber lokalt og støtter lokalt. Og det, som jeg kalder bytteøkonomi, det er lidt det samme. Der er nogen, der har lavet databaser, hvor man kan bytte tjenester. Så får man point for, at man har luftet hunden fra fru Andersen, og man får point for, at man har slået græs, og måske har man gjort rent, måske har man hentet et barn. Og så kan man til gengæld få fældet et træ i sin have, fordi så har man point nok til, at der kommer en og fælder træer. Så det er den her bytteøkonomi, som også er ved at vokse, og der har vi også, skat er også jo interesseret i det, ikke? Forhåbentlig finder vi ud af det. Og så har vi hele låne- og gaveøkonomien, altså jeg læste om en butik, hvor den mand, han havde maskiner, maskiner til at lege, altså til at låne ud gratis. Altså man kunne gå ind og låne en boremaskine, hvis man var flyttet og skulle sætte ting op. Og så til gengæld, så gjorde man jo det, man købte de ting, man skulle bruge i butikken. Og han kører rundt meget, meget fint, og han får gaver af folk. De er simpelthen så taknemmelige, for de kan låne hans maskiner. Så han er jo kendt og har virkelig fået markedsført sig selv helt fantastisk. Så er der hele crowdsourcing, som jo også er noget med, hvor vi fælles siger, det vil jeg gerne betale til. Og der er det jo det, man siger på dansk, mange bække små gør en stor å. Ikke? Altså at mange små ting kan blive til noget stort. Og at de mest utrolige ting, og mange entreprenører, der laver nye opfindelser osv., bliver sponsoreret på den måde. Men den mest utrolige, det er altså denne her, jeg lige må læse for jer her. Det er simpelthen min nye helt. Det er en mand, der hedder Günther Pauli, og der var en artikel i avisen. Nu skal I bare høre, hvor stort han tænker. Den hedder Blue Economy Movement, og dens mål er at skabe
100 millioner arbejdspladser. 100 millioner arbejdspladser gennem 100 innovationer fra 2010 til 2020. Foreløbig er det blevet til 188 projekter i 40 lande. Nå, men så kommer eksemplet. Han forklarer, at en brødfabrikant har været alt dominerende i Sydafrika, hvor den sælger brød til 1 euro stykket. Hvis du har et lokalt samfund med 8.000 familier, er der 20.000 brød. Skal jeg lige finde den her? 20.000 brød om dagen. Det er 20.000 euro. Gang det med 365, vi taler om millioner af euro. Og det er penge, som forlader det samfund. Vores nuværende økonomiske model er ikke i stand til at løfte disse mennesker ud af fattigdom. Vores forslag er at etablere 6.000 bagerier, som straks vil betyde 12.000-18.000 jobs. Det er massiv jobskabelse. Forslaget mødte bare den indvending, at der nogle steder ikke ville være strøm til ovnene. Så skulle der etableres en lokal strømforsyning. Af forskellige årsager ville det blive jævnstrøm, hvilket krævede en særlig type ovn. Så ville nogen måske have sagt, ærgerligt. Men Mr. Pauli siger, de ovne får vi så produceret lokalt og tilføjer endnu 1000 jobs. Og så erstatter vi det sukker, som hidtil har tilsat brødet, med vitaminer fra frugtkerner og skrald, som vi får fra lokale frugtjuiceproducenter, tørrer, maler og blander i brødet. Nu har vi et velsmagende og meget nærende brød, som er 25% billigere end det industrielt fremstillede brød. Det er vores forretningsmodel. Vi kan producere bedre og billigere, siger Günther Pauli. De første 60 bagerier er i gang. Opgaven med at designe ovnene blev kastet ud i et videnskabeligt netværk, som ham her også har skabt med 3.000 videnskabsfolk, der sidder rundt i verden. Og det blev løst i et samarbejde mellem et tysk og et hollandsk team, som fik en uge til det. Altså, det er jo så ambitiøst, så man kan blive helt glad, ikke? At, tænke så stort, altså at skabe så mange jobs, det er jo det, vi alle taler om, at vi skal skabe jobs, og det her med det lokale, at producere noget godt brød. Ja, det blev jeg rigtig, rigtig glad for at læse om, så det skulle I lige have med. Men nu vil jeg så det er altså de nye former for økonomi. Men det jeg også gerne vil tale om, det er, at der er også sket en social drejning. Og den er sket ganske langsomt, men det er tydeligt, at rigtig mange ting sker på det sociale område. For eksempel har vi også noget, der hedder socialøkonomiske virksomheder nu, ikke sandt? Så jeg vil tale om social innovation, som Peter Drucker allerede talte om i 1985 i hans bog Innovation og Entrepreneurship. Og han definerer det som, at social innovation udspringer af menneskers behov. Det så jeg jo straks, fordi jeg tænkte, ja, det er jo mennesker, det handler om. Og så har det jo et samfundsmæssigt sigte, fordi det afhjælper sådan noget som uddannelse, sundhed og jobskabelse. Så det var Peter Drucker i 1985. Så har jeg selv prøvet, om jeg kunne finde et begreb, som ikke lige var det her med det samfundsmæssige, men som mere var på de menneskelige processer. Det kunne jeg ikke. Og så har jeg så kaldt det social innovation i anden, eller social innovation nummer 2. For der var bare ikke et bedre ord. Men når jeg taler social innovation, så taler jeg om nye former for interaktion, nye måder at organisere på, og nye konstellationer af mennesker. For hvis I tænker på, hvor meget der er sket, blandt andet ved de her platforme, internettet og alle de andre sociale medier, hvordan man lige pludselig kan arbejde sammen på tværs af verden. Hvor man tidligere var nødt til at have de lokale, det var meget mere besværligt, så kan vi nu have nye konstellationer af mennesker. Og en anden ny konstellation af mennesker, som jeg også vil komme lidt mere ind på, det er jo det her med brugercentreret innovation. Da jeg var i Novo Nordisk, hvor jeg lavede min Ph.D. for 15 år siden, jeg var faktisk i Novo Science, der foreslog jeg, at vi skulle innovere sammen med kunderne. Nej, det kunne vi ikke. Der var alle mulige, så skulle hele holdet af advokater og alt det med det lovmæssige osv. Så det var en umulighed dengang.
Men 5 år senere, så begyndte folk at sige, jamen det må vi jo kunne gøre. Og så nu gør de det. Nu lægger Procter & Gamble deres store udfordringer ud på internettet. Og der kan folk så byde ind og sige, og hvis de løser det, så er det dem, der får pengene. Så det er det, man kalder åben innovation. Det er jo simpelthen, det har spredt sig. Men det er altså nye konstellationer af mennesker. Og det, som jeg synes er det interessante, det er jo det her med at fokusere på samarbejdet og på samskabelse. Det, at man skaber noget sammen, er jo det aller vigtigste og det aller sværeste. Så det er det, der er mit fokus. Og så kommer måske en virkelig interessant ting. Og det er, at man har en tendens, det har man gjort i mange år, at når man har et innovationsprojekt, så kigger man på produktet, på hvad kom der ud af det, ikke? Jamen det var fint, der kom noget ud af det. Men i virkeligheden kunne der være flere produkter, man kunne kigge på, for man kunne kigge på den menneskelige infrastruktur, der blev skabt igennem det projekt. Og det er jo det, som jeg nu kan se meget tydeligt, at når man skaber forbindelser, hvad enten det er på tværs af afdelinger, det man kunne kalde siloer i en virksomhed, eller en anden offentlig organisation, eller det er på tværs af, typer af folk, altså man har brugerne med, og man har andre parter med, så er den menneskelige infrastruktur, man skaber, jo i virkeligheden utrolig værdifuld, fordi at det er et fundament for næste gang, man skal innovere. Så kender man nogen derovre, så kan man lige ringe, så kan man lige gøre. Så det synes jeg er rigtig vigtigt, og det er også det, jeg tænker i de her 2 dage, at de her menneskelige infrastrukturer, I skaber, eller allerede har skabt og udvikler her, det er rigtig vigtigt. Og det jeg så siger er, at det jeg kigger på her, det er altså simpelthen innovation af selve innovationsprocessen. Så vil jeg lige nævne innovationsdiamanten, fordi det er jo den, som den har vi jo nævnt, og nogle af jer kender den, og nogen kommer måske til at kende den. Jeg vil meget kort tale om den. Jeg kan tale om den meget længere, vil jeg gerne sige, men for ligesom at bare kort bruge den, da jeg kommer tilbage til den lidt senere, så vil jeg bare sige, hvis I forestiller jer, at det her det er en innovationsproces, så siger jeg, at der er 4 parametre, der er vigtige at komme rundt om i en innovationsproces. Der er vidensdynamikken imellem det, man ikke ved, og det, man ved. Og der er kommunikationsdynamikken imellem de relationer, man har til andre, og de koncepter, altså de idéer, de koncepter, man udvikler. Og det, der er hele grundlaget for, at noget kan ske, det var det, jeg fandt i min Ph.D., det er jo det relationerne. Det, man er nødt til at arbejde med, når man skal arbejde med innovation, det er, at man må prøve at skabe relationer af tillid og respekt. Hvis man kan skabe det, inden man går i gang, eller når man går i gang, mens man går i gang, så vil ting kunne lykkes. Men hvis man, og når jeg siger, at ting kunne lykkes, det er fordi, man så tør bevæge sig over i det her ikke-videnfelt, og det er der, innovationerne trækkes. Det er herovre, det sker. Alle sidder jo bare herovre og er kloge, ikke? Altså, vi vil helst snakke om det, vi ved, ikke? Fordi så er vi kloge. Herovre, der er vi jo dumme, ikke? Det er ikke så godt. Men det er herovre, det sker. Det er herovre, det sner. Det er herovre, det sker. Det er her, man skal arbejde. Og hvis ikke man har skabt relationer af tillid og respekt, så er der ingen, der tør bevæge sig derover. Mere vil jeg ikke sige om det, fordi det, jeg gerne ville sige med den model, det var endnu en gang, at jeg ville tale om det relationelle. Og der fandt jeg et smukt citat, hvor jeg tænkte, det må jeg altså lige have med. Fordi det er et eksempel på den relationelle tilgang til velfærd. Det er en ung mand på 21 år, som er mønsterbryder. Han er søn af en dansk kvinde og en ghanesisk mand. Og jeg kan ikke huske, om hans mor døde på hospitalet, men i hvert fald var han igennem en hvad man kunne sige var en vanskelig tid. Men så siger han, jeg er et produkt af de sygeplejersker, der ud over deres arbejdstimer gav mig deres kærlighed. Jeg er resultatet af hver eneste folkeskolelærer,
frivillige fodboldtræner og pædagog, der hver gang gør noget ekstra. Og det er jo det, som jeg synes, at vi bliver nødt til at huske på i vores samfund, at det er jo det, der tæller, ikke? Det er jo de her relationer, det er der, hvor man bare et øjeblik tænker på den her lille dreng, hvordan kan jeg hjælpe ham? Frem for at tænke på, jamen jobbet siger, at jeg skal gøre sådan og sådan og sådan. Ikke? Altså det er jo meget koldt, det er jo sådan meget system, det er jo meget New Public Management. Ikke? Altså den synes jeg ikke så godt om. Altså. Men det her med, at vi hele tiden skal løbe hurtigere, vi skal måle, hvor meget når vi på tiden. Altså på de danske hospitaler nu, der er jo et problem, fordi at folk bliver genindlagt. Ikke? De bliver udskrevet, og så bliver de genindlagt. Og det er jo fordi, de ikke er blevet behandlet færdigt, eller fordi lægen ikke har haft tid til at forklare, hvad de skal gøre, når de kommer hjem. Og det koster samfundet rigtig dyrt. Men ved I hvad? Det tæller for 2 indlæggelser. Ikke? Så de får point, de får penge. Det dur jo ikke. Så altså, der er mange ting, der er galt med vores samfund, men vi må ikke glemme, at det er i relationerne, at tingene sker, og at han er blevet transformeret, ham her, den unge mand, som virkelig fik brudt mønstre, og som, ja, han nåede et stykke. Jeg vil ikke engang sige, hvor sørgeligt det endte, fordi det er næsten, det er for sørgeligt, men det bliver jo så nødt til, når jeg nu har nævnt det. Han blev faktisk myrdet året efter, at han havde udtalt det her, og han var virkelig på vej til noget helt fantastisk. Men sådan er det nogle gange. Altså den relationelle tilgang til velfærd. Og så tilbage til det vigtige i at involvere brugerne, som jo er noget helt nyt, altså når jeg siger nyt, 15 år, cirka 20 år. Og der kan man kigge på det på den her måde, at man kan sige, at der er et marked herude, og der er samfundet kultur. Der vil vi selvfølgelig måske interessere os mest for det, der sker herovre. Så er der selve innovationsprocessen, og så er der, hvilke betingelser der er for innovation i samfundet. Og der er der 3 tilgange, som jeg tænkte kunne være fine bare lige at nævne. Den første, det er den, der hedder Lead User Approach. Det er en mand, der hedder von Hippel. Han har arbejdet med det her i mange år. Og det han gør, det er, at han går ud og finder, hvem af dem, der elsker det her produkt, og som af sig selv innoverer. Det gjorde Lego jo. De fandt jo nogen. De troede, de lavede et produkt til børn. Og de opdagede ved at have deres internetside, at dem, der virkelig var vilde med det, det var voksne mænd, ingeniører, som selv videreudviklede på det. Og så gjorde de det smarte, at i stedet for at forbyde dem at videreudvikle, så fandt de bedste og sagde, har I lyst til at komme ind og udvikle sammen med os? Det er Lead User Approach. Så har vi Design Anthropology. Det er jo, hvor man går ud og observerer brugerne. Altså hvor man er blandt dem og prøver at se i deres dagligdag, hvad er det for nogle følelser, de har? Hvad er det for nogle udfordringer, de har? Hvad er det for nogle ting, de måske ikke selv kan se? Så det er sådan en mere observerende antropologisk tilgang. Og så har vi den her participatory design, som jo er der, hvor man involverer brugerne i selve processen. Og måske selv gør det sådan, at man involverer dem, og så udvikler man, og så involverer man dem osv. Der er mange måder at gøre det her på. Men jeg tror simpelthen, at man er nødt til at have brugerne med, for at finde ud af, hvad er det egentlig, der er vigtigt for dem, ikke sandt? Godt. Nu vil jeg så lige tale om, nu vil jeg vende tilbage til den her teoriramme, og for at kunne gøre det, så skal jeg lige have denne her teoriramme med. Det er nogen, der hedder Heron og Reason, og det jeg godt kan lide ved denne her model, det er, at specielt denne her del er med. Men grunden til, at jeg har taget den med, det er, at igen for at vende tilbage til det her med innovationskompetence, at for at udvikle innovationskompetence, der skal man gøre det. Og det første trin ved at gøre det, det er jo, at man oplever det. Altså man har siddet og prøvet og opdaget, at det var lidt svært, og der var nogle irriterende andre, som ødelagde det, og alle de der ting, der sker. Ikke? Så man har oplevet det på egen krop. Og så er det, at når man har oplevet noget, så sætter det sig som oplevelser i kroppen. Det er ikke altid, man lige kan sige, og det er den eksplicite viden, det er ikke altid, man lige kan sige, jamen det er jo det her, jeg har lært. Vel, det kan man ikke.
Og der er det, at de kunstneriske og æstetiske processer kan komme ind her i den videnskonceptualisering, hvor man nogle gange ved hjælp af et billede, eller et maleri, eller en tegning, eller et stykke musik måske ligefrem, kan begynde at forstå, hvad er det egentlig for noget læring, jeg har i min krop. Fordi vi lærer jo med kroppen. Og igennem den proces, og det gør vi på min master, jeg vil sige, det mest vilde vi gør, det er, at vi prøver at arbejde med at formulere autentisk ledelse i ler. Ikke? Det er svært. Men der sker noget, når man gør det. Der sker absolut noget. Og nogen kommer frem med nogle spændende ting. Så videnskonceptualisering er altså det trin, hvor man giver det en form, en æstetisk form, der hjælper en til at forstå, hvad det er. Ligesom få viden, den tavse viden op til overfladen. Og så kommer jo den svære, det er, nu ved man det, så skal man jo øve sig. Så kommer den der praksis, ikke? Og når man har øvet sig mange gange, så sidder det igen i kroppen. Så er det, man har på fornemmelsen, at nu skal der ske det, og så videre. Man har en fornemmelse af, hvad der skal ske, når man er facilitator. At fordi man har prøvet det mange gange, og man kan se, at der er en, der brænder for noget, og det får man lige ind, og så videre. Så det er jo det, jeg prøver at sige, at man skal igennem de her processer mange gange for at blive innovationskompetent. Og det jeg så har gjort, det er jo, at jeg har prøvet at lægge de her ind i som nogle arenaer i de her områder, fordi man kan sige, at det her er jo altid nyt. Når man ikke ved det, så er det jo altid nyt. Og meget tit er det noget, der skaber relationer, de her oplevelser. Og på samme måde kan man sige, videnskonceptualisering, de passer rigtig godt ind i diamanten. Og det jeg så har gjort, det er, at jeg har puttet nogle metoder på her, som man kan arbejde med. Og der har jeg jo så skrevet et kapitel om hver af de her i min bog. Og den, jeg havde tænkt mig, at vi skulle tale om her, det er læringsrum. For jeg tror, at læringsrum, efter min mening, er læringsrum noget af det vigtigste for at overhovedet kunne skabe noget innovation. Så den vil jeg nøjes med at tage her. Og vi har jo allerede set, at læringsrummet ligger dernede mellem relationer og ikke-viden. Og et læringsrum, det er både mentalt og socialt og fysisk. Det mentale, det betyder, hvor åbne og hvor lukkede vi er, hvordan vi tænker. Og det her med, at folk er skeptiske, jamen, så har de jo allerede lukket af. Så ser de jo kun det negative. Så det mentale rum er rigtig vigtigt for, hvad man kan lære. Og hvis man kan åbne det, eller bare bede folk om, prøv at være åbne til det her og se, hvad der sker. Så er det tit, folk faktisk åbner sig op. Det fysiske, det er jo det, at hvad er det for nogle omgivelser, man er i? Jeg synes, det her er meget inspirerende. Godt lide at være her. Jeg tror, I får det rigtig godt her, fordi der er et eller andet ved det her rum, som bare er lækkert. Og det her med, at man kan flytte rundt og så videre. Jeg bryder mig ikke om auditorier, hvor folk er ligesom sat helt fast på de der bænke. Ikke? Der kan man altså ikke være så kreativ. Så det fysiske rum betyder noget. Og så er der det sociale, og det er jo det, der er det allervigtigste. Og der er det jo, jeg har defineret et læringsrum som, at det er et sikkerhedsnet, som er båret af relationer. Altså det, man prøver at gøre, når man skaber det her læringsrum, det er, at man prøver ligesom at skabe relationer mellem de mennesker, der er til stede. Og at man ligesom ser det som et sikkerhedsnet for, at man kan både undre sig og være nysgerrig. Og det gælder om, det er at både inkludere og kunne rumme alle deltagere. Ikke at tænke, at nogen er mærkelige eller anderledes, men prøve at se, jamen, hvad er det, de kan? For de kan nemlig også noget. Så det er meget vigtigt, at man får inkluderet alle, og det har jeg i hvert fald opdaget, at det er ikke så svært at skabe det her læringsrum, men man skal lige være, man skal planlægge det meget fint, altså man skal planlægge efter det. Så jeg vil lige sige lidt om, hvordan man skaber et læringsrum. Og der vil jeg sige, at det første er, at begyndelsen er rigtig vigtig, og det er derfor, at man skal planlægge begyndelsen, fordi de første 5 minutter kan tit afgøre, hvad der kan ske resten af tiden. Så man skal virkelig tænke på, hvordan byder jeg velkommen? Hvordan
sørger jeg for, at folk med det samme tænker, wow, her vil jeg gerne være. Lokalet har vi talt om. Tiden, der siger jeg bare, at man må investere så meget tid, der er nødvendig. For det er jo klart, der er forskel på, når jeg skaber læringsrum med mine studerende, så bruger jeg måske 1,5 dag på det, ud af 3,5 dage de første, fordi jeg ved, de skal være sammen i 2 år. Og de viser sig at være sammen meget længere end 2 år, for de stopper ikke, når de er færdige. Så bliver de ved med at ses. Så vi får skabt nogle rigtig, rigtig stærke relationer der de første dage. Men det er fordi, vi skal være sammen så længe. Hvis vi skulle være sammen en eftermiddag, så vil jeg måske ikke bruge mere end en halv time på at skabe relationer. Men så må man lige tænke sig om. Og det er jo det drejer sig om. Og nu fik jeg ikke sagt, at relationer, der har vi også nogle lederroller. Og den lederrolle, der tager sig af relationerne, kalder jeg gartnerrollen. Gartneren kigger omkring i gruppen og ser, at alle har det godt. Og hvad betyder det, at alle har det godt? Ja, der har jeg fundet noget meget vigtigt. Det betyder, at folk vil gerne kunne bidrage. Det er meget vigtigt, at folk føler, at de kan bidrage, ellers føler de sig udenfor. Det er en lille ting. Men gartnerrolleren har altså opmærksomheden på energien i gruppen og på, at folk har det godt, og de får brugt det, de kan. Så arbejder jeg med check-in og check-ud. Meget kort sagt betyder det, at når man starter en gruppe, og nu har I jo haft facilitering, at når man starter en gruppe, så tager man lige en runde for at komme til stede. Og der plejer jeg at bruge et check-in spørgsmål, der hedder, hvad er jeg optaget af lige nu? Og der kan man jo både sige, jeg er optaget af, at jeg har et sygt barn, og derfor bliver jeg nødt til at gå ud og ringe. Eller man kan sige, jeg er optaget af, at jeg har glædet mig helt vildt til at komme. Eller jeg er optaget af, at jeg skal på ferie i morgen. Altså man kan jo sige alt. Men det der med, at hvis man har for eksempel et sygt barn eller en syg hund, og man er nødt til at gå ud og tjekke, eller man er ved at få lavet køkken, og man er nødt til at gå ud og tjekke, så tænker de andre, ej, nu skal vedkommende ud og ringe igen. Men hvis de ved, at det er fordi, at man ringer, fordi der er en derhjemme, så er det noget helt andet. Så I kan godt se, man får virkelig skabt den første tilstedeværelse. Og det skal man så gøre efterfølgende, hver gang man mødes. Og på samme måde tjekker man ud, hvor man til sidst siger, hvad tager jeg med mig herfra? I skulle prøve det. Det gør utrolig meget for at skabe det her fællesskab og skabe det her læringsrum. Det jeg også arbejder med, det er et kodex, hvor jeg beder gruppen om at komme med deres tidligere erfaringer og sige, hvad er vigtigt for mig, for jeg kan lære? Og det prøver vi så at formulere i nogle sætninger. Og det er ikke sætningerne, der er de vigtige. Det er det, vi har haft, den samtale om, hvad der er vigtigt for folk. Så husker de andre det. Så er det ligesom sagt. Og så selvfølgelig de fælles oplevelser. Jeg skal til den sidste slide, og der tænkte jeg ville afslutte med et begreb af ham, der hedder Etienne Wenger, som I sikkert kender fra praksisfællesskaber. Det er en dejlig artikel, han har skrevet, hvor han siger, at det vi kan kalde det, og det er det, jeg også vil kalde jer, måske social artists. Og der siger han, enabling social learning spaces is an art. One of the key ingredients is the energy and skills of those who take leadership in making it all happen. I call the people who excel at doing this social artists. Og der har vi igen det her med to take leadership to make it happen, at der er nogen, der tager initiativ til at gøre de her ting. At man skaber åbne læringsrum, hvor det drejer sig om, det er denne her deltagelse, og man får energien op, finder ud af, hvordan finder vi folks energi her. Og så endelig, at man kan invitere til det, han kalder learning citizenship, som er, at man prøver at finde ud af, hvad er det folk, det hedder care for, hvad er det folk bekymrer sig om? Nej, hvad er det folk synes er vigtigt? Hvad er det folk brænder for? Hvad er det folk gerne vil engagere sig i? At man ligesom tager udgangspunkt der. Så jeg vil gerne slutte med at sige tak for jeres opmærksomhed. Jeg ønsker jer 2 rigtig gode dage, og jeg tror, at I kan udvikle jeres sociale
kunstnerskab.